sådan set gennem hele kampen, at hele bænken og også dem, der er på banen, de er til stede rent udtryksmæssigt. Altså, der var en god tænding. Til gengæld vil jeg sige, forsvarsmæssigt kunne jeg godt have ønsket mig noget mere i første halvleg. Også på koncentrationen og sådan noget. Der virkede det som om, at vi havde travlt med, at vi gerne ville være foran i den her kamp, også fordi vi havde en idé om, at vi var favoritter. Og det løber lidt løbsk også og giver lidt for mange mål til dem. Men du får også nogle flere spillere at spille med her til den her kamp, Vugman og Alexander. Hvad betyder det? Det betyder selvfølgelig en del. Altså, især det, vi har en venstrehånd, der kan ligge og krydse rundt i banen, når vi spiller med en venstrehånd. Og han betyder meget. Han har gjort det godt, Alexander, for os i starten af den her sæson. Så der er ingen tvivl om, at det flow, der kommer i spillet, det bliver væsentligt bedre. Og der havde vi også en god idé om, at det øjet forsvar, vi mødte i dag, det ville have svært ved at stå imod det tryk. Christian Lund Wugman bliver også kåret til Man of the Match og stempler for alvor ind her i anden halvleg. Hvordan er det at se ham spille på den måde? Ja, det er dejligt. Altså, der er ingen tvivl om, at vi jo så har snakket også med Wugman om, at han må gerne løsne nogle flere skud, og han skal ikke være så nervøs. Han har rimelig lang snor i forhold til også at være farlig ud bagfra. Også fordi det åbner lidt op for, at der bliver plads til nogle af de andre, hvis han også er farlig. Og det synes jeg, vi lykkes rigtig godt med i dag, så det er dejligt at se, at han også fik kigget på målet der. Og hvordan så at få 2 point i den her kulisse her? Hvad siger du til det? Ja, det var dejligt, og jeg synes også, at tilskuerne var der. Og det jo hænger jo mange gange sammen, at hvis spillerne viser engagement og glæde, så smitter det af på dem, der sidder ude på lægterne, og det synes jeg bestemt også, de gør det. Tillykke med sejren. Tak. Det var det for TSU. Hey, hey, hey. 2 point. Det var det for TSU. Hey, hey, hey. Ja!